ba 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 Ja, vi vil starte med en ren harmoni, fordi det er der ingen mislyde i. Se de blinde hvidke bisser uden skrammer eller risser. Jamen bærer dagens vi kan dårligt blive. Så I kan regne med et hvert skænderi at skifte ud med ren sympati. Hvad er hemmeligheden bag de store smil I ser I det? Jo, hvis man skulle smile på et fotografi, skal man bare bede dem sige noget med I. Sådan et ord som appelsin giver et overstadig grin, og straks begynder stemningen at stige. Siger man ære, ure, å, får man sur, det er nu noget. Men siger man i, så er der smilegaranti. Hallo, hvad sker der der? Det er bare for meget det her. Vi burde protestere, vi burde provokere, vi burde genere dem, der reagerer. Og ja, vi sidder bare der og lærer af det, I ser. Yeah, I fatter ikke, hvad der sker. Der sker så mange grimme ting og voldshandlinger. For der er ikke rørt finger. Hej Inger! Jo, alt det der glatte. Jo, åndsforladte. Jo, vi kan ikke tage det. Jo, så kan I fatte. Jo, jo, jo! Sig mig, hvad i alverden var dog det? Hvordan er det, du skaber dig? Tænker du slet ikke på publikum? Derude, der står de i deres fine, i deres tøj. Og så ser du dig på den måde? Jeg synes bare ikke, der er så meget at grine af. Altså, sådan ser det virkelig verden altså overhovedet ikke ud. Der sker utrolig mange ulykker. Det synes jeg nemlig. Og det er du altså tænkt dig at stå her og fortælle til publikum? Ja. Vil du høre noget sjovt? De gider publikum slet ikke høre på. Nej, for publikum er nemlig kommet herhen for at have det skidt! Yeah, yeah! Woo! Fette røv. Woo! Okay, okay, jeg er faktisk også inde med dig, Anders. Så vi vil starte med en ren harmoni, fordi de store smil er ren terapi. Alle virker lykkelige, og hvis de ser en masse i jer, det er netop derfor vi bare lige vil sige, hvad får os til at smile. Det gør I. Hej, velkommen. Vi hedder Déjà Revue, og vi skal underholde her de næste 20 minutter. Og vi kommer igen klokken 3:30 med resten af vores show. Vores tur i år, den har vi valgt at kalde The Long Tour. Og det hedder den, fordi at det er vores længste setliste nogensinde. Og vi har også, der er også 2 forskellige shows på et år, men nu har vi altså valgt, at nu holder vi kun et. Og på den her tur i dag, der kommer I alt til at møde 5 kendte mennesker. Nogle repræsentanter fra et flyselskab, der hedder Discount Air. I kommer også til at møde en programvært fra et program, der hedder Ud i Naturen. Og I kommer til at møde nogle fra Tulipkød. Men vi skal i gang i en kendt nu. Og han er rig. Han er faktisk Danmarks rigeste mand. Jeg vil gerne byde velkommen til Mads McKinney Møller. Kom ind.
Goddag, herr McKinney. Goddag, herr Madsen. Tag plads. Tak skal I have. Hvad vil I, herr Madsen? Jo, herr McKinney. Jeg har fundet ud af, hvordan vi kan spare 500.000 om året. Det er jeg også. Vi kommer til at savne dem, herr Madsen.